Ja, og så har vi jo så også vinene nede fra Sardinien, og det er Cantina Parla, der kommer. Fabio Angios, eksportchef dernede. Han kommer med vinen som Valentino i to forskellige udgaver. En af vinhandlerens egen favoritter er den her for eksempel. Og den røde due, Canonaro, der er den vigtigste røde due på Sardinien. Helt en klon af Canas, men fås også i to udgaver. En almindelig og en reserve. Så er der også noget spændende som Bovale, som egentlig er en drue, der hedder Mourvèdre i Sydfrankrig. Men dem kan jeg alle sammen smage her til din festival.